og velkommen til mit talkshow. Ja, i dag der skal vi snakke om et meget specielt emne. Vi skal snakke om forurening. Vi har forfulgt en ung teenager, som mener, at han ikke forurener meget, men det gør han. Så vi skal vise ham, hvad hans sande jeg er. Lad os byde velkommen til Thor. Hej. Velkommen til mit talkshow. Tak. Velkommen. Okay. Vi har inviteret dig i dag for at stille dig nogle spørgsmål om forurening og hvordan du håndterer forurening. Ja, okay. Det første spørgsmål er, forurener du? Jeg føler ikke rigtig, at jeg forurener miljøet. To skal jeg lige på næse. Er du sikker på, at du ikke forurener? Fordi der er mange danskere, som forurener her nu om dagen. Ja, og ja, jeg vil vise dig, hvordan du håndterer forurening, og hvordan du håndterer vores natur og vores fremtid. Hvad mener du med det? Det skal jeg vise dig. Lad os se noget. Nå, kan du så se, hvordan du egentlig håndterer vores natur? Det er altså ikke, du er ikke den eneste, der gør det, men vi håber, at du vil gøre en forandring, når du går hjem her fra selve showet. Ja, jeg vil gerne gøre et forsøg på at ændre mit adfærd i naturen. Tak for jer. Jeg håber, du vil gøre en indsats, og Det vil jeg. se med efter pausen, hvor vi viser jer, hvordan naturen vil være om, 50 år måske. Se med. Ja, jeg vil for det første sige tak til Thor, fordi han havde forandret sig. For hvis vi nu var ligesom den gamle Thor, så ville Danmark se sådan her ud. Se med. Det var alt, hvad vi kan nå i dag. Se med i morgen i Adams Talkshow kl. 18.30. Og det var Adams Talkshow med Adam, Ali, det er mig, Ibrahim Haji Mohammed.